So there's a lot of questions as to whether this is dogmatic, or whether this is a prison, or whether this is further freedom. Okay. Well, I can only say both. Well, if you have a lot of restrictions on yourself, then you of course gain more freedom. Like masturbating in a cell. Kom nu. Nej. Jo, kom nu. Nej. Ja. Stoffer, giver du sammen det der? Så kommer hjem med det. Hej. Stoffer, jeg tror ikke, de synes, det er så sjovt, du tager deres brød. Slap af nu, ikke også? Prøv lige at høre her, Henrik. Der er ikke noget at være bange for, der sker ingenting. Der sker ingenting nu. Hej. Yo lo que quería decir es que la película me pareció muy inquietante, muy incómoda y maravillosa al mismo tiempo. Yeah, well, that's great. Henrik, slap nu af. Lige kom til at styre sig. Jeg kan ikke have ham løbe rundt der. Han gør jo ikke noget. Altså. Nej, men jeg bliver nødt til at tænke på de andre gæster, ikke? Jo. Henrik? Hvor skal du hen? Ja, Claus kommer lige om lidt. Kom, vi sætter os ned til bordet, ikke også? Fordi det kan tjeneren gerne have. Hold kæft! Han har, det går ikke. Han har fødselsdag i dag. Ja, tillykke, men det går ikke. Det går ikke. Stoffer, kom. Nu går vi hjem. Stoffer, hør hvad jeg siger. Nej! Stoffer, slap af. Hør nu her. Vi tager hjem nu, ikke også? Stoffer, rolig nu. Rolig. Der sker ingenting. Hold kæft! Fordi det duer ikke, vi er her. Vel? Kom. Christoffer, kom, vi går nu. Skal vi følge taget ud? Hvad siger du? Jeg tager med. Gider du det? Gør man det? Men det må du meget gerne. Ja, han gør. Det kan være, at Clausen er herude, ikke også? Farvel. Farvel, tak. Okay, Stoffer, så giver du slip. Nu skal du give slip, ikke også? Nu skal hun ikke med længere. Nu skal du give slip, ikke? Stoffer, giv nu slip. Det gør ikke noget. Giv nu slip! Damen kan jo ikke komme med. Stoffer, nu giver du slip! Jeg gider simpelthen ikke mere. Giv så slip! Jeg gider simpelthen ikke mere. Jeg gider ikke være med, når jeg er sådan der. Jeg synes ikke, det er sjovt. Undskyld, Susanne. Ja, undskyld. Hvad helvede skulle vi gøre? Manden er jo på vej med regningen. Det er lort, det vil jo koste os en formue. Undskyld, nu har I penge til sådan, Jo. Det er bare... Du skal ikke tage dig af. Det har vi.